Hej, i denne video vil jeg fortælle lidt om de to mest almindelige fortolkninger af 1. Mosebog 6, 1-6, men lad os starte med at se, hvad der egentlig står. Der står: Da menneskerne begyndte at blive talrige på jorden og fik døtre, så gudesønnerne, at de var smukke. Blandt dem tog de sig alle de koner, de havde lyst til. Da sagde Herren: Min livsånde skal ikke forblive i mennesket for evig tid. De er dødelige, deres levetid skal være 120 år. Dengang gudesønnerne gik ind til menneskestøtterne og fik børn med dem, men også sidenhen var der kæmper på jorden. Det var heltene, navnkundige mænd fra ældgamle dage. Fortolkning nummer 1 går ud på, at der dengang var to slags mennesker: dem der troede på Gud, og dem der ikke troede på Gud. Dem der så troede på Gud, det var gudesønnerne. Så gudesønnerne var altså dem der troede på Gud, og en dag tog de ind til byen, hvor dem som ikke troede på Gud boede, og de så at kvinderne var utrolig smukke, og de tog sig så mange hustruer som de havde lyst til. Disse smukke kvinder fik overtalt gudesønnerne til at vende sig bort fra Gud. Og Gud blev vred, og han sagde: Mennesket skal ikke leve for evigt. De er dødelige, de skal kun leve 120 år. Hvad så med teksten? Dengang gudesønnerne gik ind til menneskedøtrene og fik børn med dem, men også sidenhen var der kæmper på jorden. Ifølge tolkning nummer 1, så er det eneste denne tekst fortæller, er, at der også var kæmper før syndfloden, men ellers har det ikke noget med gudesønnerne og menneskedøtrene at gøre. Er der også dem, der mener, at det betyder, at dengang gudesønnerne fik børn med menneskedøtrene, fik de nogle mægtige børn, som blev konger og fyrster og helte. Fortolkning nummer 2. Hvem er gudssønnerne? Jo, ifølge fortolkning nummer 2, så er gudssønnerne engle. I dette tilfælde er det faldne engle. Så siger du måske, at der ifølge Matthæus 22-30 står: efter genopstandelsen fra de døde er der ikke længere nogen, der kan gifte sig. På det område bliver de ligesom englene i himlen. Så hvordan kan engle gifte sig med menneskedøtrene? Ja, det er rigtigt nok, at englene i himlen ikke kan gifte sig, for det er umuligt i Guds nærhed. Men de faldne engle her på jorden står der ikke noget om. Står der: Jeg vil minde om, at Sodoma og Gomorra og de omliggende byer, på samme måde som disse engle bedrev utugt og søgte unaturlige forbindelser, nu fremstår som afskrækkende eksempler, i de straffes med evig ild. Gud skånede jo ikke de engle, som syndede, men styrtede dem i afgrunden, hvor de holdes i mørkets lænker indtil dommen. Han skånede ikke den gamle verden, men bevarede kun Noah, retfærdighedens forkynder, samt 7 andre, dengang han lod syndfloden bryde løs over de ugudeliges verden. Så da gudesønnerne var med menneskedøtrene, fik de afkom, som var kæmper. Disse var de første kæmper på jorden. De var også kaldt de antarktiske kæmper og var meget store. Den mest kendte kæmpe må være Goliat. Selvom han ikke var mere end godt 3 meter, blev han meget kendt, da hyrdedrengen David dræbte ham.